lave travspark. Og så går han altså ned på baglinjen. Den mindste plads at komme ind på, det der, det taler for sig selv. Ja, det er Samba bare med fodbold. Tørne forsøger at komme lige fra ham. Taler vi om 25-28 meter. Og det kan godt blive en i, den kan ikke komme længere op i hvert fald. Sikke en scoring, helt fantastisk. Det husker vi har brugt for normalt i hvert fald. På din gamle klub. Den er ikke ret stor, men det er, undskyld mig, fandme flot mål, det der. Morten Nordstrand, sådan gør man det. Sådan lukker man lige gabet. Ikke på en Nordstrand, men på en nordmand. Fernandes og Thorninger. Super rykker ind i feltet i stedet for mødebolden her foran den. Og Artefort! Det der kan man simpelthen ikke lave smukkere end Super. Det er en helt stor oplevelse. Og hvis det er målet, som FCK bliver danske mestre på, så tager jeg hatten af og siger tillykke. Det der er verdensklasse. Intet mindre end verdensklasse af Zuma. Så højt niveau er det sjældent at se i Danmark. Så atletisk. Så får den igen og igen og igen og igen. Prøv en gang at se det her. Rysttæmning. Saksespark. Total balance. Han lopper den ind over i det lange hjørne. Og Morten Krog. Ja, selv han må vel egentlig tage hatten af for den der. Det er fremragende. Det vil alle fodboldspillere vil tage hatten af for det her.